Sæt stort set altid ud, når jeg skal finde tøj. Men nu har jeg altså fundet et sæt. Vi skal ud og løbe en lille tur, men allerførst så skal vi lige ned med vasketøjet, og hende der, hun skal ud og tis. Ja, det ord har du efterhånden begyndt at lære. Helt sindssygt lækkert vejr. Det tror faktisk næsten, det er 17 grader, så tænker jeg sikkert også, hvorfor er du så tights på? Og det er simpelthen, fordi jeg har ikke flere fusionsshorts, og det er bare 10 gange nemmere at løbe med de her lommer i siden, når jeg skal have min telefon op hele tiden. Så jeg gider næsten ikke at løbe med andet. Så der var et par tights af Fusion, så nu går jeg lige ned og sætter vasketøjet over, så skal jeg nok fortælle jer, hvor vi løber hen. Dygtig, det var godt. Ja, det var godt, Marley. Kom. Kan du lige gå lidt fri? Så en anden beboer, der havde reserveret den, så det er selvfølgelig ulempen ved det her, så kan man ikke vaske. Jeg havde været inde og kigge, om den var reserveret, det var den ikke, da jeg kiggede. Jeg kunne også godt have reserveret den, men så skulle jeg ind og afmelde min tid i morgen. For så at reservere den, så jeg tænkte, hvis jeg nu bare skynder mig derned, så er der ikke nogen, der når at reservere den. Men det var der da selvfølgelig. Så vi har tid i morgen, så det går nok. Men nu skal jeg så lige op med det her. Man kan sige, det skulle jo uanset hvad, jeg har jo Marley med. Hun skal også op i lejligheden igen. Så op med tøj og Marley, og så skal vi ud og løbe. Simpelthen noget så spændende som en tur rundt om Damhusøen. Damhusøen, tænker jeg. Det er en lille kort tur igen. Min lår er stadig. De er stadig helt ødelagt. Så næste gang vi skal ud og spille fodbold, så kan det godt være, at jeg siger nej tak. For det ødelægger sgu da hele min løb. Eller alt mit løb. Men så er det. Det var en meget hyggelig dag. Men det er mit lår. Jeg kan godt mærke det. De er i hvert fald ikke klar til at løbe stærkt nu. Det blæser. Det blæser faktisk ret meget, men det er ret varmt. Så det er okay. Vi løber afsted. Jeg har nemlig GPS, skal jeg se. Hey, Pegasus 38. Bum. Jeg tror, det bliver en lidt kortere tur. Jeg kan godt mærke, at altså, det er bare at flytte benet, altså at lave et højt knæløft, altså sådan her. Skulle løfte benet herop og bruge den muskel, eller der hvor lårmusklen den hæfter, det er sindssygt ømt. Og nu skal jeg også passe på, at jeg ikke fremprovokerer en skade, fordi jeg bare har givet mig max ud til den fodboldkamp. Altså det er, nu begynder jeg at blive lidt irriteret på mig selv, men nu opvarter det snart ikke, at det var en hyggelig dag. Fordi at det var altså i søndags. Altså, så det synes godt nok, det tager lang tid. Eller i lørdags, undskyld. Jeg synes godt nok, det tager lang tid. Men ja, sådan må det vel være. Jeg forestiller, at jeg kun løbet 500 meter, men jeg kunne godt mærke, at det er ret hårdt. Og jeg gider ikke at presse på noget, så vil jeg hellere tage en fridag. Så nu ser jeg lige. Og i morgen skyld, træningsdagbønder, de bliver sådan lidt flyvske. Forhåbentlig er vi tilbage inden længe. Vi skal jo ned og race. Ikke i den her weekend, men næste weekend igen. Så der skal vi altså være klar. Der er ikke noget. Ja. Uanset hvad, så skal vi bare være klar. Nå, det er kraftedeme også at regne. Altså, okay. Hvor er solen henne? Vi løber bare lidt langsommere, for man kan sige, det er en god restitution at komme ud og bevæge kroppen. Specielt hvis den er rigtig, rigtig døm. Så det værste er nærmest at sætte sig ned i sofaen. Det kommer altså ikke noget godt ud af, så vi løber stille og roligt. Og så bliver det nok bare damp på søen, så hjem igen. Så en 5 km. Men det er sgu også helt fint. Hold op, var det også blæst meget i sidste klip. Pointen var bare, at det er godt at komme ud og løbe, hvis man er super, super, super øm i kroppen. Så tager man bare et par pauser. Det er sgu lige meget op i måsen med det, var ved at sige. Man må sagtens gå på sin løbetur, hellere end gerne. På den måde så sikrer man sig også, at ens puls den bliver forholdsvis langt nede. Så når jeg starter igen, så i stedet for at være på 135, så er jeg på 120. Så det er en god måde at presse pulsen ned. Og så ligger vi i den rigtige zone, og så træner vores fedtforbrænding. Så det er det, vi gerne vil. Så vi løber videre igen. Nu har vi løbet den første kilometer, som man kan sige. Nu,
går der lige 800 meter, så tager vi måske en pause igen. Det er nok også fair nok, det begynder at regne lige om lidt. Normalt så plejer der at være meget mere vand hernede. Altså, den banke, der er derovre, der plejer jo at være vand over. Så det lugter også lidt grumt, så nu, det må egentlig gerne regne. Og jeg har besluttet, at vi tager den ned langs engen. Simpelthen fordi, at nu er vi jo afsted, så jeg skulle lige så godt få de sidste kilometer med os. I stedet for, altså det er 3 kilometers forskel. Og worst case, så går vi bare hjem. Så der er ikke rigtig noget at tabe, andet end noget at vinde. Det er ikke sådan ordsproget er, men der er ikke noget at tabe, kun noget at vinde. Det var sådan, det var. Det var det, jeg ville have sagt. Der er min bedste ven, jeg simpelthen. Det er simpelthen verdens bedste vand. I kid you not. Altså, det er som om, at det er ekstra koldt og smager lidt ekstra af vand, hvis man kan sige sådan. Jeg synes i hvert fald, det er super lækkert. Så vi tog lige en tår, så afsted igen, så fik jeg også en pause. Så de er jo specielt effektive om sommeren. Der er et kort over hele København, hvorhen der står de her vandposter. Så det kan man jo gå ind og kigge, så kan man fordele lidt sådan muligt efter det. Så har man altid vand lige ved hånden, uden at skulle løbe med vægtvest eller for den sags skyld drinkedunke i bæltet. Museen er derude. Jeg så den her sti og tænkte, her har jeg aldrig været. Så hvad med, at vi tjekker den ud sammen, se hvad der er hernede. Håbentlig. Nå, der er bare en vej. Der er en vej. Jeg tror egentlig godt, jeg ved, hvor den fører hen, men vi prøver. Ja, og her har jeg løbet. Lige dernede der ligger en fodboldbane, så hvis vi løber den her vej venstre, så kommer vi op til det irriterende kryds, der altid er rødt. Og så tror jeg, vi tager den ned forbi 4, for så tror jeg, vi rammer 8 km. Så det er planen. Så er vi nede i det altid røde kryds, tror jeg, vi bare skal kalde det fremover. Og så er Damhusøen selvfølgelig derovre. Vi er på vej hjem, og der kommer politiet. Og vi tager den op i parken og ned forbi 4, så der er cirka 1,5 herfra, så det er fint, nu venter jeg lige på, at der bliver grønt. Så vi er kommet hjem. Jeg nåede lige at sige farvel til Christine. Hun er cyklet afsted mod svømning. Hun har jo 4,5 times træning i dag, så jeg står for hundepasning og madlavning. Men det er godt, jeg er god til begge ting. Det her det blev dagens træning. 8,5 km faktisk præcist. Dejlig rolig tempo. Jeg kan godt mærke, at kroppen stadig er lidt medtaget, men det er næsten også at forvente, hvis jeg har spillet 9 eller 10 gange et kvarter fodbold, og jeg normalt ikke spiller fodbold. Men lige nu så er det begyndt at regne, så jeg er faktisk ret glad for, at vi kommer. Altså prøv at se bilen her. Nok lidt bedre at se, at det regner rent faktisk. Jeg er glad for, at vi er kommet hjem. Nu skal jeg op og lave mad. Jeg ved ikke, om I vil se det. I får i hvert fald lov. Kom, lad os gå op, så viser jeg, hvad vi skal have i dag. Hej lille ven. Hej Marley! Hej! Ja, du har slet ikke været alene i specielt lang tid. Hvordan kan du overhovedet savne? Nu er savnet på så kort tid. Mor er lige gået jo. Hej! Hej! Her i dag fajita-inspireret kylling med pasta, og det ser ret lækkert ud. Der er både lidt peberfrugt og løg og sådan lidt i. Så det er altså det, vi skal have i dag. Og der står, at det tager 20-30 minutter. Jeg skal være mad til 7:30, så tid. Jeg skal også lige i bad. Jeg skal redigere den her video og en short, YouTube short og en Instagram reel. Så jeg har lidt redigering, der skal laves, så jeg tror nok, det kommer til at passe meget fint. Så tusind tak, fordi I så med. Selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi i morgen forhåbentlig til en lidt mere frisk krop, vil jeg sige, uden så mange ømheder og skavanker. Det kunne være rart. Tak, det siger jeg, at vi har nu.